du så bare går i gang med at trække et nummer, så... Ja, men der er jo ikke nogen, der er noget at spørge om, så vi går stille og roligt i gang med første spil, og det vil sige, at vi fylder en vandret række. Første nummer, det bliver nummer 40. 40. Vi skal lige have piger med. 88. 88. 30. 30. 19. Nummer 19. 73. 73. 18. 18. Kom nu, Per. 40. 40. Ja, så har jeg nok flot. Ej. Ej. Nej, Han hører ikke, hvad vi siger. Nej. Og så har han givet os. De må da ikke have snydt. Gør de det? nej. Så det var det tredje nu, eller kommer den nu? Tredje række nu. Ja, tredje ret kommer nu. Så venter vi lige og ser, at I får banko. Tredje gang er lykken skabt. Ja, det er 2 kroner hver gang. Ja. Okay. Det var heller ikke nogen, der gjorde på os. Det kunne du være, du lige kunne drille ham lidt med det. Ja. Du kan sende en hilsen til ham her, når han skal redigere det. Du skal have med 2 kroner mere. Du skal have med 2 kroner mere. Ja, hvad for nu det? Fordi du sagde nummer 60 jo. Ja. Jeg kan nok betale de 2 kroner, ja. Vi skal i kortet, og vi starter med nummer 42. 42. 3, 0, 3. 80. 80. Hvor er 86, har du et plannummer? Nej, så blev det sådan. Ja, så. 34. Så jeg skulle have nummer 18. Ja, 86 for 112, 21, 83 eller flere. Hun skulle have 34. Vi spiller kun til 35, ja. Så der blev... Det var det sidste opråbnummer, det skal vi op. Det var 64. Det skal vi så dutte på den her også, og hvis vi har det på det her. Det her, det var 35, det sidste opråbne nummer i vej. Nej, det var 64. Det var 64. Nå. Hvad fanden var det sidste? Det fik jeg da skrevet her, tror jeg. Jamen, det var... Om lidt bliver her stille. Om lidt er det forbi. Fik du set